Vejgreb gribes ikke ud af den varme luft. Grebet, ja. Grebet om livets betydning og mening. Mening. Hvad er det for en? Mening er der på vejen. Vejen kan ses. Vejen kan høres. Vejen kan gås. Eller løbes. Vejen har den hastighed, som er nødvendig. Nødvendig her og nu. Vejen fører med grebet om livet. Vejen har livsgreb med udfordringerne. Vejen bærer sig et oplysende vilje. Ja, viljen til vejgreb giver hår på hovedet. Vejgreb gribes ikke ud af den varme luft. Grebet, ja. Grebet om livets betydning og mening. Mening. Hvad er det for en? Mening er der på vejen. Vejen kan ses. Vejen kan høres. Vejen kan gås. Eller løbes. Vejen har den hastighed, som er nødvendig. Nødvendig her og nu. Vejen fører med grebet om livet. Vejen har livsgreb med udfordringerne. Vejen bærer sig et opløsende vilje. Ja, viljen til vejgreb giver hår på hovedet.